Jeg synes, det er, jeg har gået varmet op til det herhjemme, eller hjemmefra, ikke? Med et glas hvidvin og nogle Prince Light og sådan noget, Prince 100 eller hvad man siger. Og glæder mig rigtig meget til den her aften. Jeg vil godt op og se resten i hvert fald, ikke? Men jeg synes, indtil videre, det har det været helt fantastisk. Og man har jo altid drømt om at gå op ad nogle rulletrapper, og der var, jamen jeg synes... Hello!